Lad os gå hjem. Ja, vi ses. Ja. Jeg må hellere gå og mødes med min veninde ude i skoven. Hej. Du kom! Ja, selvfølgelig. Hvad havde du regnet med? Lad os se noget tv. Okay. Nej, der er blevet fundet en masse liv og frygteligt. Lad os gå en tur. Okay. Nej, en gnom! Jeg er kommet for at drikke din venindes blod. Kom an, fister. Blæb! Storebror, du må hjælpe os. Der er en lille gnom efter mig og min veninde. Okay. Er det den gnom? Kom an. Nej, du må ikke slå ham i skridtet, vel? Løb nu bare. Okay. Helt ærligt.